vælger. Barndommens tid med leg og pjat, den er nu omme. I er blevet voksne, I har rundet de 18, og dermed så har I passeret grænsen, hvorfra I skal regnes som fuldgyldige, myndige borgere i det danske demokratiske samfund. Det giver jer en særlig forpligtelse til, at I sætter jer ind i, hvorledes I tænker og tager stilling til og opfatter, at vores danske velfærdssamfund skal være indrettet, prioriteret og tilrettelagt. Det er... Det er så meget der. Bare ud. Fuck af. Fuck af. Der er alt for meget snak her. Der har været alt for meget snak her til aften. Hvad sker der? Det står der bare sådan en skærm her. Hallo, hvad så? Kommunen var på tirsdag sted på Jesper. Støtter din lokale orkestre. Ved hvordan man holder de bedste fester. Hjemme for han er vores professor. Kommunen var på tirsdag sted på Jesper. Sådan er det. Tak, det var dejligt. Godt bifald.